Er Eliu. Så det var meget rart. Og jeg har en oplevelse af, at Gud han har lagt noget på hjertet, som jeg skal sige i dag. Og emnet, I kan se emnet op på skærmen, hemmeligheden til et rigt liv i fornyelse. Et liv i fornyelse. Det vil jeg prøve at sige lidt om her i dag. Tak. Men jeg fik den tanke her i dag til morgen. Er jeg overhovedet i stand til at fortælle jer noget om fornyelse? Et eller andet sted har jeg en følelse af, at det bør måske være alle jer, der skulle stå her og fortælle om jeres liv med Jesus. Men det kan så være, at I får den mulighed senere. Undskyld. Ja, jeg skal. Hjælper det? Sådan, ja. Vi skal læse nogle vers fra Esajas 43. Vi har allerede været omkring Esajas her i dag. Esajas, evangelisten i Gamle Testamente. Esajas 43, vers 18. Og her står der: Herren siger, glem bare fortiden, og lad være med kun at tænke på, hvad der skete dengang. For nu vil jeg gøre noget helt nyt. De spirer frem allerede. Ser I det ikke? Nu baner jeg en vej gennem ørkenen og lader vandstrømme bryde frem i ødemarken. De vilde dyr vil takke mig, selv chakalen og strussen, for jeg lader vand vælde frem i vildmarken og kilder springe frem i ørkenen, så mit udvalgte folk kan få slukket deres tørst. Det folk, som jeg skabte til min ære, skal fortælle om min herlighed. Gud vil gøre noget helt nyt. Det var ordene fra Esajas. Tænk en gang. Esajas kom med det her budskab. Dominik, hvor længe er det siden Esajas levede? Ja, det er omkring 2700 år siden. Det er omkring. Der profeterede Esajas disse her ord. Og jeg tænkte meget på, hvad er det virkelig nye? Det virkelig nye. Der var meget nyt, og det er der også i dag. Og dengang var det en svær situation for Israels folk. Den tid, som Esajas profeterer ind i, det er så lidt specielt, fordi Esajas profeterer om en tid, der ligger 200 år efter han selv levede. Men det skal vi ikke gå længere ned i lige nu. Det virkelig nye, det er Jesus. Jesus Kristus. Jesus er det nye. Det helt, helt, helt vildt nye. Og tænk en gang tilbage på, hvad er det, vi læser om i Lukas evangeliet og i evangelierne om, da Jesus han kom. Tænk en gang på, hvordan var reaktionerne. Hyrderne. Prøv at forestille jer i jeres dagligdag, eller forestil jer hyrderne ude på marken, den nat, hvor Jesus blev født. Pludselig åbner himlen sig en herskare af engle, i tusindvis af engler, som kommer ned. En engel kommer ned til hyrderne, og hele himlen er lyst op. Det var da specielt. Det var, fordi Jesus blev født. Tænk på de vise mænd, som opsøgte Jesus. Det var da ikke normalt, at vise mænd kom langt, langt væk fra for at se et lille barn. Og det var ikke noget almindeligt barn, det var Jesus. Eller vi læser om, da de bar Jesus op i templet. På 7. dagen eller 8. dagen, som det var jødisk lovt. Og der møder de Simeon, som havde fået at vide fra Gud, at han ikke skulle dø, før han havde set frelseren.
Det var helt fantastisk for Simeon, da han mødte Messias her, det lille barn. Gud havde åbenbaret for ham, at han skulle se Messias. Det kan være lidt svært for os at forstå, men det lå så dybt i det jødiske folks identitet, at de længtes efter Messias. Det kan være svært for os helt at forstå denne længsel, som brændte i dem, og som også brændte i Simeon, og som brændte i profeten Anna, som I også hører om. Hun var 86 år, står der, hun tjente Gud i faste og bøn i templet. Og da hun så Jesus barnet, jeg tror, hun blev helt elektrisk. Tænk en gang, en 86-årig. Men hvorfor ikke? Der står, at hun fortalte alle, hun mødte, om det lille barn, hun lige havde set. For hende var det i alle fald tale om en fornyelse. Og hvem som helst, hun har mødt, og ville sige til hende, det er jo bare et barn. Tænk dig om, Anders. Hvad tror jeg, hun har sagt? Ja. Der var ikke nogen, der kunne slå hende ud. Der var ikke nogen, der kunne slå Anna af banen. Vel, Anna? Eller Johannes Døberen. Johannes Døberen, han kom, og han forkyndte, at noget nyt var på vej. Der er ved at ske noget. Det spirer allerede, det er på vej. Messias kommer. Jesus, han overraskede alle. Han overraskede også magthaverne og farisæerne. De havde ventet en ny kong David. De kendte alle profetierne helt tilbage fra 5. Mosebog om, at Messias ville komme en dag, og 1. Mosebog og så videre. De ventede en ny David. Og et eller andet sted kan vi jo godt forstå det, fordi romerne havde jo taget landet og så videre og så videre og så videre, så de ventede en befrier. Og hvad fik de? Ja, de fik en omvandrende prædikant. Ikke en helt almindelig prædikant, men alligevel. Og rigtig mange var skuffede. De var så skuffede. Det paradoksale er, at også det kan vi læse om i Esajas. Esajas 53. Han havde forudsagt skuffelsen. Hvem troede på budskabet? Hvem forstod Herrens magt? Herren lod ham spire frem som en ny plante. Her er det igen. Han spire frem som en ny plante, som et rodskud, op af den udtørrede jord, op af ørkenen. Han var ikke noget flot syn, ingen særlig skønhed. Der var ikke noget ved hans udseende, som gjorde ham attraktiv. Han blev hadet og forkastet, og hans liv var fuld af sorg og smerte. Vi så til den anden side. Vi regner ham ikke for noget. Jøderne var skuffede. Og da han blev korsfæstet, der troede de, det var Guds straf, der ramte ham. Men de tog fejl. Og det kan vi også læse om i Esajas. Det fortsætter faktisk i Esajas 53, at Jesus tog vores sygdomme. Det var vores lidelse. Han blev gennemboret, korsfæstet, for vores skyld. Herren lod ham bære den straf, som vi skulle have haft. Alt det kan vi læse i Esajas. Og i Esajas står det også, at Herrens plan skal lykkes gennem Jesus. Jesus er fornyeren. Han er Messias. Han er frelseren. Og det er han i dag. Og al fornyelse har sit udspring i ham. Johannes Døberen. Selv Johannes Døberen. Johannes, han blev fængslet. Han sagde nogle ting til Herodes, som var magthaver, som Herodes ikke kunne lide. Det var ikke fordi, at det Johannes sagde, det var forkert. Det var faktisk meget rigtigt. Men Herodes kunne ikke lide det, eller i særlig grad ikke den kvinde, som Herodes levede sammen med, og så blev Johannes fængslet. Og inde i den fængselscelle, der har Johannes jo haft tid til at tænke over tingene. Og han var skuffet. Det kan vi faktisk læse. Da Johannes han hørte om Jesus,
Da han hørte om, hvad Jesus gik rundt og gjorde, så sendte han bud. Han sendte bud til Jesus og sagde, lod sige, er du den Messias, vi har ventet på så længe? Sådan er det formuleret i Matteus evangeliet. Er du den Messias, vi har ventet på så længe? Eller skal vi vente en anden? Det var da rene ord for pengene, må vi sige. Vi kan måske godt forstå, hvorfor Johannes var skuffet. Der er ikke meget sjov ved at sidde i fængsel. Uretfærdigt. Sidde og rådne op i et fængsel, det har ikke været sjovt. Bestemt ikke. Og Jesus siger til dem, til budbringerne, gå tilbage til Johannes og fortæl ham, hvad I har set og hørt. Blinde får deres syn, lamme går omkring, spedalske bliver helbredt, døve får hørelsen, døde bliver levende, og der forkyndes godt nyt for dem, som erkender deres behov for hjælp. Sig til ham, velsignet er de, som ikke vender mig i ryggen. Jeg har undret mig meget over det budskab, som Jesus gav til sendebudene, som de skulle gå tilbage til Johannes med. Jeg har undret mig rigtig meget over, hvorfor at Jesus kunne sige til disse her mennesker, gå tilbage og sige til Johannes, hvad det er, I ser, jeg gør. For det var præcis det, som Jesus gjorde, der bragte Johannes i anfægtelse. Kan I se det? Jeg vil nok engang spørge Johannes, fordi jeg regner faktisk med, at jeg skal være sammen med Johannes i evigheden. Så vil jeg prøve at spørge Johannes om, hvordan han oplevede det her. Jeg tror, at Johannes blev opmuntret af Jesu ord. Jeg tror, at Johannes kom i tanke om ordene fra Esajas. De ord, som Jesus henviser til i det budskab, som han faktisk giver sendebudene, da de skal tilbage, dem kan vi også finde i Esajas 61. 1. Jesus henviser ganske enkelt til skrifterne og siger, se, det er jo skrevet om mig. Jeg vil jo komme sådan her. Som en fornyer, som en frelser med kongerige og som en konge af en helt, helt, helt anden slags, end I havde ventet. Jesus er anderledes. Jesus er, han var for jøderne fuldstændig anderledes, end de havde forventet det. Og Jesus er nogle gange meget, meget anderledes, end vi forventer det. Jeg tror, at budskabet fra Jesus har bragt fornyelse ind i Johannes' liv. Det tror jeg. Og det samme kan Jesus gøre i vores liv. Når Jesus åbenbarer for os sandheder, vi kan læse i vores Bibel, og det kan være lukket land, pludselig så oplever vi, at Jesus åbner det for os. Tænk på Emmaus-vandrene. Kan I huske vandrene? De to disciple, de omtalte som disciple, som efter Jesu korsdød, og efter han var lagt i graven, så gik de fra Jerusalem til Emmaus, og de var mismodige. De troede, at Jesus var Messias, men nu var han jo død. Farisæerne og romerne havde dræbt ham, nu var han død. De gik og var mismodige. Hvad sker der? Der kommer en tredje person og går sammen med dem, udlægger skrifterne for dem, fortæller dem om skrifterne, alt det, som netop fortalte om ham. Og hvad hører vi om? Pludselig, da de har måltid sammen med Jesus, og brødet det brydes, så ser de ham. De ser, at det var Jesus. Her om et lille øjeblik, når jeg er færdig. Mine piger, de tager tid på, hvor længe jeg snakker. Så det skal ikke tage for lang tid. Så vil Dominik række os brødet og vinen, og vi får måltidsfællesskab med Jesus.
så må vi se ham for ny øjne. Vi hører om Emma hos vandrene. Brændte vores hjerter ikke i os, da han udlagde skrifterne for os? Jesus kan tænde den brand i vores liv. Og de, der oplever det, jamen det er fantastisk. Et liv med Jesus er fantastisk. Han kan forny os. I disse vers her fra Jesajas 43, der indledes det med et ord, glem bare fortiden. Det står der faktisk. Herren siger, glem bare fortiden, og lad være med kun at tænke på, hvad der skete dengang. Ja, jeg har tænkt meget på, hvad betyder disse her ord egentlig? Og jeg kom frem til, altså jeg for mig, der synes jeg, det er nærliggende at sammenligne disse vers, dette vers i vers 18 med et vers, som kommer lidt længere nede i Jesajas 43, det er faktisk i vers 22, hvor der står, og det handler om, at jøderne, de var genstridige. Det kan vi læse meget om i Gamle Testamente og i Nye Testamente for den sags skyld også. Og her står så i vers 22, men det var ikke mig, I søgte hjælp hos Jakobs børn. I blev trætte af mig, Israels folk. I offrede ingen lam til mig og ærede mig ikke med offerdyr. Skønt, jeg ikke stillede urimelige krav om høstoffer og røgelsoffer. Alligevel købte I ikke vellukkende røgelse til mig eller lod mig nyde offerdyrenes fedt. Nej, I bragte mig kun jeres synder og trættede mig med jeres overtrædelser. Og det må vi sige, det er jo sandt. Og så står der, men jeg vil af egen fri vilje og for min egen skyld tilgive jeres synder og ikke mere mindes dem. Glem bare fortiden. Ser I? Der var brug for en ny pagt. Den gamle pagt, som israelitterne fik ude i ørkenen, og som Moses overleverede ude i ørkenen, med gudstjenesteforordning osv. og leveregler, kunne ikke bringe folket til Gud. Der var brug for en ny pagt. Korset. Gud, han udsletter vores synder fra sin hukommelse på korset. Forstået sådan, det kan vi læse i Kolossenserbrevet. Der står der, at det skyldbrev, som var os imod, det tog han bort ved at navle det til korset. Skyldbrevet. Alle vores synder, det navlede til korset. Det var en ny pagt. Det var fuldstændig nyt. Og det er fantastisk. Det er fantastisk. Det synes jeg i hvert fald der. Og så er der en ting mere, som også er fantastisk i den her sammenhæng, og det er, at Gud vil lægge sine lov i vores indre og skrive dem på vores hjerter. Gud vil lægge sin egen natur ind i vores liv. Det er der, hvor vi taler om, at Gud vil skabe nyt. Det er skrevet om flere steder, at vi lever et nyt liv. Vi er nye skabninger. Nye skabninger. Den nye pagt, som jeg vil oprette med Israels folk, en gang i fremtiden bygger på følgende løftes. Siger Jeremias, jeg vil lægge mine lov i deres indre og skrive dem på deres hjerter, for jeg vil tilgive dem deres skyld og udslette deres synder af min hukommelse. Det står der virkelig. Er det ikke fantastisk? Jeg synes, det er fantastisk. Der er noget, vi må lægge bag os. Der er noget, vi må lægge bag os og bære hen til Jesu kors. Det tror jeg helt ærligt, det kan nogle gange være lidt svært for os. Der er noget, som vil forgifte vores sind fra tid til anden. Det må vi lægge hen til Jesu kors. Det kan være bitterheden af.
Undskyld, jeg siger det, men jeg har det sådan. Jeg er nødt til lige at sige et par ting om bitterhed. Bitterhed er en frygtelig, frygtelig gift. Bitterheden æder os op. Bitterheden er en landingsplads i vores liv for djævlen. Det er skrækkeligt. Jeg hørte en her, der sagde forleden dag, om det med bitterhed og ikke at kunne tilgive. At nægte at tilgive, det er at drikke den gift, som man ønsker, den anden skal dø af. Det æder os op. Der kan være andre ting, som vi må lægge fra os. Materialisme. Konkrete synder, som vi må bære hen til korset. Hovmod, stolthed, selvtilstrækkelighed. Vi må bære dem hen til korset. Uanset hvad vi er bundet af, så må vi bære dem hen til korset og lægge det ned ved korsets fod og lytte til ordene. Jeg for min egen skyld usletter dine synder. Når vi bærer det hen til korset og oplever det, at Jesus rører ved os og siger til os, jeg for min egen skyld usletter dine synder. Jeg har det sådan, det er et fantastisk budskab. Et fantastisk budskab. Tager vi imod det budskab i tro, så hør en gang, hvad Jesus også har sagt. Der bliver vi kildevæld, der vælder af liv. Skriften siger, at vand skal strømme frem over det tørre land. Sådan sagde Jesus op på tempelpladsen. Sådan bliver det for dem, der kommer til tro på mig. Fra deres indre skal det livgivende vand strømme frem. I den gamle oversættelse, der lød det sådan, den som tror på mig, skal det gå, som skriften siger, fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. For hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Den forleden dag, der var jeg nede på café, nede i, der tæt på havnen. Jeg kan ikke huske, hvad caféer her og alt det der. Men jeg sad der sammen med en kollega, en god kollega. Jeg sad faktisk også og drøftede disse her verser og snakkede lidt med hende om, hvad jeg sådan havde tænkt mig at sige og ikke sige her i dag. Og hun havde også lige et par bemærkninger til det og så videre. Det var meget godt. Og så kender I de der springvand derude på pladsen nede ved havnen. De der kommer en gang imellem springvand, der kommer op en hel masse ved siden af hinanden. I ved godt, hvad I snakker om. Hvad kan man tænke på? Jamen, det er jo Guds menighed. Kan I ikke se det? Mennesker, hvor der vælger vand op fra. Levende vand. Undskyld, jeg siger det, men jeg ser menigheden her. Jeg ser jer. Jeg kan jo se ud over. Sådan. Springvand. Kan I se det? Levende vand. Levende vand. Fra mennesker, der lever med Jesus. Det er det, I er. Det bringer fornyelse. Ved I hvad? Et andet ord for den fornyelse, for den fornyende kraft. Et andet ord for det er opstandelseskraften. Ser I? Jesu liv har en opstandelseskraft, som han ønsker at lægge ned i os. En opstandelseskraft, som betyder, at døde bliver levende. Det kan vi faktisk også godt være vidner til i dag. Det skete i Gamle Testamentet. Det skete også i Nye Testamentet. En af de mest sælsomme beretninger, hvis man bruger det udtryk i Gamle Testamentet, det er den, hvor vi læser om, at Elisa blev begravet. Så er der en lidt, jeg ved ikke om jeg må bruge ordet sjov bemærkning om det, vi læser i Bibelen, men der er altså en beretning om, at der var nogen, der var ved at begrave en person, og så kom der nogle røverbander, og så skyndte de sig at smide liget ned i Elisas grav. Jeg ved ikke, hvordan det kunne lade sig gøre, men det gjorde det.
og personen, de smitter ned, blev levende og sprang op. Det står der, I kan selv læse det. En fantastisk beretning. Vi kan læse om døde, der blev opvagte i evangelierne. Vi kan læse om Lazarus. Vi kan læse om enkens søn fra Nain. Vi kan faktisk også læse om, at det sker i dag. Jeg tog lige en bog med. Opvagt fra de døde. Ja. Det er en læge over i USA, der fik et kald fra Gud til at bede for en, der havde været syg, der havde været død. Jeg ved ikke, hvor længe han har været død. Han har været død længe nok til, at alle var enige om, at nu var han i hvert fald død, og han kunne skrive dødsattesten. Og så siger Gud til ham, du skal bede for ham. Og så går han tilbage og siger til de der personale, læger, sygeplejersker, som var ved at rydde op omkring den døde, jeg vil, at I skal give ham det der elektrogenoplivning en gang mere. Og ham, han sagde til ham, han vendte det hvide ud i øjnene og tænkte, er du rigtig klog? Og det ville de fleste også sige. Men han gjorde det. Manden blev levende. Og vi behøver ikke at rejse over til USA for at høre hans vidensbyrd. Jeg har faktisk googlet det på YouTube. Der kan man finde alverdens ting og sige, at jeg har hørt hans eget vidensbyrd. Manden var død. Han faldt om. Blev genoplivet. Og der er flere vidensbyrd på, om at det faktisk sker allerede i dag. Jesu liv. Jesu opstandelseskraft. Vi kan læse om det også i Efeserbrevet. Paulus skriver i Efeserbrevet, hvor han beder for menigheden. Jeg beder om, at det må blive klart for jer, hvor umådelig stor den kraft er, som står til rådighed for os, der tror på ham. Den kraft, som står til rådighed for os, der tror på ham, det er den samme mægtige kraft, som Gud brugte til at oprejse Kristus fra de døde. Jeg har nogle gange tænkt om Paulus, han tog munden lidt for fuld der. Det tror jeg nu ikke, han gjorde. Jesu opstandelseskraft, den virker i vores liv. Det synes jeg da er lidt fantastisk. Eller er jeg den eneste, der synes det? Det tror jeg næppe. Der hvor Jesu opstandelseskraft vælger frem, der bliver der liv. Og der er, jeg ved ikke hvor mange steder, vi kan læse om det her. Der er en beretning i Ezekiels bog 47 om tempelkilden. En fantastisk beretning. Vand sivede ud fra templet. Bare det sivede ud. Og Ezekiel, i det syn, som han får, og hvor han taler med Herren, Herren tager ham med 1000 alen ud mod øst, hvor det løb ud. Det gik ham til anklerne. 1000 alen yderligere ud, det gik ham til knæene. Yderligere 1000 alen til hofterne, og yderligere 1000 alen. Så var der en flod, så han var nødt til at svømme. Og der står, at denne her flod, den løb ud i Jordandalen, ud i Dødehavet, og alt, hvor floden nåede frem, der blev der liv. Denne fornyelse må vi leve i. Vi må leve i denne, at Kristus bringer liv. Og det er liv, der rækker ud over det liv, vi lever her. Det rækker ind i evigheden. Og med det øjeblik, så tag imod det liv også, når Dominik kan række os nadveren. Jeg vil slutte af med et vidensbyrd. Med et vidensbyrd fra en 97-årig. Ja, Svend Abrahamsen, han er ikke 97, det ved jeg godt. Det er Svend Abrahams bog. Og her er et dejligt vidensbyrd. Abrahamsen har talt med en ældre herre, som var 97 år. Han hed Klok Mose. Nogle af jer kender måske den gamle Klok Mose. Her står, og det er Svend, der skriver det. Jeg sad hos den 97-årige Klok Mose i Grindsted i maj 1972. Han sagde i samtalens løb,
Hemmeligheden til et rigt liv er fornyelse. Nå, nu er det væk over på PowerPointen. Det var det, der var min titel på prædiken her i dag. Hemmeligheden til et rigt liv er fornyelse. Undskyld, jeg har stjålet din titlen for dig, Svend Abrahamsen. De sidste 20 år alene med Gud har været de rigeste. Og alligevel skrev Klokmose i sine erindringer i en bog for 17 år siden. Vi går sammen, Jesus og jeg. Men man kommer så let på afstand, og det er ikke rart. Så må der en fornyelse til, for at komme til at gå sammen igen. Så langt. Klokmose. Tusind tak. Må Gud velsigne jer.